Koordinatet toppunktsformlen. Toppunktet ligger midt imellem der, hvor parablen skærer på x-aksen. Det kan vi finde ved at finde gennemsnittet, og gennemsnittet det findes ved at lægge x1 og x2 sammen, og så dividere med 2. Og det kan også skrives på den her måde, hvor man siger x1 plus x2 gange en halv. Sætter vi formlerne for de forskellige punkter ind, kommer det til at hedde minus b minus kvadratroden af d over 2a plus minus b plus kvadratroden af d over 2a gange en halv. Lægger man de to brøker sammen, kommer det til at se sådan her ud, hvor man kan se, at d, at minus kvadratroden af d og plus kvadratroden af d udligner hinanden, så der egentlig kommer til at stå minus 2b over 2a gange en halv. Og der de to totaller, de går ud med hinanden, så der egentlig bare skal stå minus b over a. Og så hvis vi ganger det med en halv, kommer det til at hedde minus b over 2a, som er formlen for x'et i toppunktsformen. Og nu skal vi så finde beviset for y-koordinaten i toppunktet. Og til at starte med har vi så skrevet formen. Og så går vi lige en tak nedad, hvor vi så har fjernet a, og i 4a i anden har vi så fjernet i anden. Og så har vi reduceret så fjernet b, så det er blevet til b i anden, den øverste, og 4a, og b i anden igen her, plus c. Så går vi lige en tak længere ned, hvor man har fundet en fælles nævner, som er 4a, og så er det så blevet til 2b i anden her. Og så i sidste er det blevet til plus 4ac over 4a. Går vi så en tak ned igen, har vi sat det på den samme brøkstreg, hvor det så er blevet til b i anden minus 2b i anden plus 4ac over 4a. Heroppe har vi fundet Der er det blevet reduceret. Ja, der er så blevet reduceret endnu en gang. Så brøken er kommet til at se sådan der ud, i stedet for sådan der. Som vi kan se, minus 2b i anden plus 4ac, det er næsten den samme formel som at finde diskriminanten. Diskriminantformlen, det er b i anden minus 4ac. Så her har vi en formel for at finde minus d. Og så kommer det så til at hedde minus d over 4a, som er y-koordinatet i toppunktformen.